Så er jeg kommet tilbage på mit arbejde, som I kan se på videoen. Følg med her. Så er jeg lige kommet tilbage på mit arbejde her, som I kan se på videoen. Jeg har lige bestilt en iPhone 12 mini, som jeg vil lave en video unboxing af, når jeg kommer hjem. Så den viser jeg her på kanalen. Her når jeg kommer hjem, så unboxer jeg den. Så kan I se, hvor flot den er. Yes. Nå, nu vil jeg gerne runde den her lille video af, og så håber jeg, at vi ses her i det her nye år. Det er jo 2023 nu, så godt nytår til jer, folkens, derude, og så ses vi bare i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses. Hej.